you are very happy to meet him today because he fulfills every your desire, even if you don't want it, even if you don't know that you want it. Velkommen til Indsyn fra Vestfrontens martsudgave. Ved mikrofonerne er som altid Jesper Gormsen og Anders Skallerup Petersen og vores super publikum. Hvad så Jesper, hvad er på programmet i dag? Jamen, som man lige fik et lille fornemmelse af her i begyndelsen, så har vi fået et nyt temaområde, tro og religion, men bare roligt med et lille twist selvfølgelig. Vi skal se nærmere på den senere tids skandaleregn over Rusland, og vi skal tale om, hvordan der så ud i Moskva i 1989. Vi kigger nærmere på det, som er blevet kaldt de lange skovles nat, og til sidst skal vi kigge indenfor i køkkenet, i kollegiet ved Kunstakademiet i Minsk. Yes, og Jesper, jeg har været inde og kigge. Jeg har forberedt mig her i dag, fordi det er jo en ret vigtig dag. Ikke nok med, at det er vores 3-års fødselsdag, 3-års jubilæum, men vi har jo sådan et statistikprogram, der viser, hvor mange lyttere vi har, hvor mange der downloader os. Og ved du, hvad den står på for februar 2016? 1000 og et eller andet. 1091. Det må jo siges, det er ret godt, ikke? Det er lidt noget andet, end da vi lå på 40 og 50 om måneden, må man sige. Men vi har også været ret heldige. Vi kom jo i P1 podcaster. Ja, og vi blev omtalt i Politikken. Det må man sige. Rimelig godt. Hvad Jesper, hvad har du lavet siden sidst? Jeg har egentlig ikke lavet så meget. Jeg har siddet og klippet nogle fantastiske historier, som jeg glæder mig til at spille for vores publikum her. Yes. Og jeg har faktisk brugt tiden af på at genlytte vores sidste jubilæumsafsnit. Det var faktisk også anbefalet til lytterne derude. Det var faktisk også super, super godt. Så jeg håber, at dette afsnit bliver endnu bedre. Det er jeg også rimelig sikker på. Lad os lige høre publikum en gang til. Vi har kørt rigtig mange særprogrammer, temaprogrammer om de 3 baltiske lande, som vi besøgte her i sommer. Det har fyldt hele efteråret, og vi har ikke haft ret meget tid til at dække officielt eller aktuelt stof. Så det har jeg prøvet at råde bod på her i et lille indslag, hvor jeg samler op på 2 temaer, der har fyldt meget i medierne de sidste par måneder. Не хочу я быть инженером, не хочу я быть комбайнером, я хочу быть акционером, ОАО «Газпром». Jeg vil ikke være ingeniør mere. Mig skal ikke køre mere. Nej, jeg vil være aktionær i aktieselskabet Gazprom. Sådan sang komikeren Semyon Slipakov tilbage i 2012, da olieprisen lå over $100 per tønde, og alle drømte om en lun stilling i gaskoncernen Gazprom eller i oliekoncernen Rosneft. Stemningen ændrede sig en del i slutningen af 2014, da olieprisen støt og roligt faldt fra $114 per tønde til 56. Я очень рад, конечно, что вот-вот подорожает нефть. А чё, бля, если нет? Чё будет, если нет? Det er meget godt, at olieprisen den snart stiger, men hvad nu hvis den ikke gør? Hvad hvis den nu tager og lader være? Spurgte Slipakov i en aldrig transmitteret sang, skrevet i begyndelsen af 2015. På det tidspunkt lød mantraet for de russiske politikere, at olieprisen ville rette sig og finde sit rette leje på omkring $60-80 per tønde. Et år senere, den 15. januar 2016, nåede olieprisen under $30 per tønde, og et af de mest udbredte samtaleemner blev, hvornår mon bunden er nået, og den russiske økonomi igen vil begynde at vokse. Men foreløbig er bunden ikke i sigte, og Putins standoff med Tyrkiets præsident Erdogan har sendt Rusland ud i endnu en sanktionskrig, der presser fødevarepriserne yderligere. Måske er det også derfor, at tonen internt i Rusland er skærpet over for det russiske regime. Hen over årsskiftet 15-16 er det piblet frem med korruptionsanklager mod den russiske magtelite. Den 1. december offentliggjorde bloggeren og aktivisten Alexei Navalnyjs fond mod korruption videoen Chaika, der beskylder den russiske statsanklager Yuri Chaika for at holde hånden over sine underordnedes og især sine egne sønners tvivlsomme forretningsmetoder. Videoen er blevet set 4,5 millioner gange. Titlen spiller både på anklager-klanens efternavn og på Anton Tjechovs teaterstykke af samme navn, på dansk Mågen. Оборот его компании исчисляется сотнями миллионов долларов, но к бизнесу то, что делает Артем Чайка и его коллеги, это не имеет никакого отношения.
I Moskvas gader dukkede der i dagene efter videoens premiere plakater op for en fiktiv teaterforestilling med samme titel. Og i februar barslede punkgruppen Pussy Riot sågar med en musikvideo af samme navn, hvor det driver ned ad væggene med sadisme, sarkasme og sovjetkitsch, og henvisninger til Tjaika-sønnernes forretningsmetoder. Есть, например, директор в иркутском пароходстве. С нашими интересами не имеет, сука, никакого... Anklagerne fik ikke meget plads i statsmedierne. Først da Tjaika selv offentliggjorde en rapport, der rubricerede Navalnyjs video som amerikansk bestillingsarbejde, fik historien lidt tid i æteren. 2. december 2015 offentliggjorde organisationen Open Russia i samarbejde med New Times oversættelsen af et spansk anklageskrift, der sætter chefen for den russiske efterforskningskomité, Alexander Bastrikin, i forbindelse med den såkaldte Tambov-mafia, der huserede i St. Petersborg først i 90'erne. Få dage senere blev Open Russias stifter, den tidligere fængslede olieoligark Mikhail Khodorkovsky, in absentia arresteret i forbindelse med et drab i 1996, og organisationens lokaler i Moskva blev renset. Få dage senere offentliggjorde tidligere højesteretsdommer Lord Owen sin undersøgelse af giftdrabet på KGB-afhopperen Alexander Litvinenko. I have further concluded that the FSB operation to kill Mr. Litvinenko was probably approved by Mr. Patrushev and also by President Putin. Denne konklusion er blevet flittigt citeret i de russiske statsmedier. Eller rettere, et bestemt ord fra undersøgelsen er Probably. Probably, да. Это, вероятно, это скорее всего, либо... Мы можем делиться многочисленными словами «возможно» и «вероятно». Но эту формулировку «вероятно» будет активно... С оговорками «возможно» и «вероятно» все эти обвинения юридически ничтожны. Ordet og dets russiske ekvivalenter har fyldt alt i den latterliggørende dækning af Owens undersøgelse, som i de russiske statsmedier blev betegnet som værende politisk og ikke juridisk. Меня интересуют элементарные юридические нормы, которые британцы не раз нарушали. Например, когда общались со Nu har vi fået selskab her ved mikrofonerne af Vitali Komnatny, og som har boet i Danmark de sidste 7 år. Ja, det er næsten 7 år. 7 år. Du har boet i Moskva, og du kender jo ligesom landet indenfra, må man sige. Selvom du har været her længe, hvad er det så for en følelse, du får, når du ringer hjem? Altså, at de her 2 emner, det er olieprisen, den bare falder og falder, og de her 3 ret voldsomme anklager mod den russiske elite, er det noget, der fylder noget? Ja, det er selvfølgelig to forskellige sager, vi snakker lidt om. Ja, hvis vi snakker om oliepriserne, så er det selvfølgelig det noget, der rammer folk i hverdagen. Så det er de fleste, der kan følge den. Så det er olieprisen, som du sagt, og det er også den sanktioner, vi har fra Vesten nu i købet. Og så det påvirker hver dag, og det kan man godt se, når man går og køber noget ting. Man kan få levepenge, som det kan være før. Og det er de fleste folk, der kan faktisk følge det. Det er meget stærk økonomisk krise, det bliver ramt af Rusland. Så ja, det er selvfølgelig det. Men den anden ting, du har lige spurgt om, er, hvis folk kender om det anklager, som du siger. Det tror jeg faktisk ikke. Selvom det er 5 millioner YouTube-besøg på de videoer. Jeg tænker, at de fleste folk, det har bare simpelthen ikke set den, eller de er bare ligeglade, fordi informationsdækning er så lav for den slags videoer. Ja, fordi det er stadigvæk, at de fleste folk, det bare ser TV, og så det bruger ikke internet. Og så det er bare... Hvis jeg snakker med mine forældre, for eksempel, det ved ikke noget om Tjaika, eller om, hvad var det? Bastrikin, ja. Så det er bare... Eller Litvinenko. Ja, lige præcis. Så det er... Men hvad ser man en udvej af det? Altså, sætter man på nogen måde sanktionerne i forbindelse med det regime, der sidder lige nu? Det tror jeg ikke faktisk, fordi det er en generel omfattelse af det her situation, at det Vesten, de sætter de sanktioner er imod russiske vilje, ligesom sagt. Det er ikke så meget folk, der faktisk ser den klare forbindelse mellem den Ukraine-krise, vi har, og de sanktioner, vi får. Så det er lidt svært for folk at forstå alle de ting, tror jeg. Ja, det er bare min fornemmelse, når jeg snakker med en ren folk.
Det er desværre også min fornemmelse. Tak for din tid. Ja, selv tak. Og tillykke med 3 år. Tak. What are we listening right now? Now we sing Kirtan, we glorify the Lord. And the Lord comes here to give his mercy to everyone whom he meets. So now he's smiling, you can see his smiling face, and everyone who sees his smiling face becomes very joyful, and he becomes very happy. Nu synger vi Kirtan, prise Herren, og Herren kommer her for at give sin barmhjertighed til alle han møder. Nu smiler han. Du kan se hans smilende ansigt. Alle, der ser hans smilende ansigt, bliver meget lykkelige, og han bliver meget glad. My name is Jagat Kirti Devidasi, the spiritual name. My guru during the initiation ceremony gave this name, and it means Jagat, like Jagannath, universe. Kirti means glory. Mit navn er Jagat Kirti Devidasi, hvilket er mit spirituelle navn, som min guru gav mig under indvielsesceremonien. Og det betyder Jagat, som i guden Jagannath, altså univers, og Kirti betyder ære. Herefter spørger Jesper ind til, hvad Jagat Kirtis kristne navn var, som vi dog aldrig rigtig får svar på, andet end at hendes forældre var kristne. Yeah, here all Baltic states come. Yeah. Now we have summer festival. Every year we have summer festival from last week of June or July till the end of July. So now we have the last day, nearly the last day of our festival. And at the last day of our festival, we bring the Lord to the street to give his mercy, what he accumulated all during this festival, to everyone he meets. Her kommer alle de baltiske lande. Nu har vi sommerfestival, som vi har hvert år fra sidste uge i juli til slutningen af juli. Vi mødte hende derfor på en af de sidste dage på Hare Krishnas baltiske sommerfestival. På den sidste dag af festivalen bringer vi Herren ud på gaden, så han kan give sin barmhjertighed, som han har samlet op igennem festivalen. Til alle han møder, forklarer Jagat Kirti. I'm a priest. Yes. In the church? In our church, because we have our church. Like every faith has its own church. So we have our own church, we have our own monastery. So I consider myself to be a monk. Jeg er en præst i vores kirke, som alle andre trossamfund. Vi har vores egen kirke, vores eget kloster. Så jeg er en munk. Jeg lever som en munk. Vi lever et meget rent liv. Vi spiser ikke kød, fisk eller æg, og vi dræber ikke nogen insekter. Vi dræber ingen. Som Jesus Kristus sagde, dræb ikke nogen. Han sagde ikke, dræb ikke mennesker. Han sagde, dræb ikke nogen. Det betyder, at man ikke må dræbe nogen, og det er en synd at spise nogen. Not. We have family people, and like priests, we have only 11 women who are priests in Lithuania. Only 11. So it is a high position actually. I'm 25 years practicing and living pure life, like no gambling, no intoxication, no illicit sex, nothing. We live very pure. Even Christians, we don't live like pure nowadays. Jesper spørger ind til, om deltagerne i optoget, der går frem og tilbage til vores venstre side, hvem de egentlig er, om de er munke eller nonner. Jagat Kirti fortsætter. Vi har familiefolk og kun 11 kvindelige præster i Litauen, som er en høj position. Jeg har praktiseret og levet et rent liv i 25 år. Det vil sige, ingen hasardspil, ingen alkohol og ingen sex uden for ægteskabet. Ingenting. Vi lever meget rent. Selv kristne lever ikke så rent nu om dage. De drikker alkohol. We travel to many holy places of India together, and it's very nice time, and you can come also. Everyone is invited. It is Mayapur in West Bengal. Hvert år tager jeg til Indien for at besøge min spirituelle lærermester. Han er amerikansk oprindelse, men han bygger en hellig by i Mayapur i Vestbengalen, og folk fra hele verden mødes hvert år i marts i denne hellige by for at fejre forskellige festivaler og for at rejse til forskellige hellige steder i Indien sammen. I kan også komme. Alle inviteret, smiler Jagat Kirti. Actually, Lithuanian language is... Derpå tager vi en rejse ind i de sproglige ligheder mellem litauisk og gammel sanskrit. Jagat Kirti fortsætter. Faktisk er gammel litauisk meget tæt på gammel sanskrit. Vores kultur er meget gammel. For os er sanskrit og denne kultur meget tæt, hvilket vi føler i vores hjerte.
Jeg læste bogen Haritist, om hvorfor vi ikke skal spise dyr, om dyr har en sjæl, og hvorfor vi skal chante. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Why we should chant these holy names of the Lord? Hvorfor vi skal chante disse herrens hellige navne? Hara betyder den mest smukke natur af herren. Rama betyder ham, der er mest lystig, og Krishna betyder herren, der er den mest attraktive. Når vi chanter disse hellige navne, så bliver vi meget succesfulde i vores liv, og vores sind bliver meget fredfyldt. Successful in our life, and our mind becomes very peaceful. Jesper, det her det var vores første interview, og det var i Palanga i Litauen. Var det ikke, altså så vidt jeg husker, så er det første, vi nærmest gik på i Litauen, det var nudiststrand for både mænd og for kvinder, godt nok separat. Skal vi sige, at vi opsøgte den ikke med vilje? Nej, det gjorde vi ikke, nej. Og det næste, så gik vi lidt rundt i byen, som i øvrigt er et sommerparadis, hvor man nok drikker en del øl. Og så vi det her optog her. Men det var så, vi lagde mærke til, at der var utrolig mange. Altså blandt de nøgne mennesker, så var der mennesker, der gik rundt i silkesarier. Og med den prik i panden, og de var tydeligt vist ikke indre, eller ikke... vi lugtede lunden, da vi så de her mandlige munke, som ligesom er lidt mere karakteristiske. Og så vi det her gigantiske optog, og så synes Anders, at vi skulle lave et interview. Jeg synes egentlig, det var en utrolig dårlig idé, fordi jeg kunne ikke forestille mig noget mindre typisk og noget mindre relevant for Baltikum, end at interviewe en Hare Krishna-munk. Det kunne jeg da for pokker gøre i Danmark. Men da jeg havde tænkt lidt over det, og da vi så mødte den her kvinde, og vi skulle næsten have nævnt det, før vi begyndte. Hun er tårnhøj og blondine og har blå øjne. Hun talte russisk med en fin baltisk accent. Når hun så slog over i engelsk, så var det her baby-indisk, som I hørte. Jeg tror, hun har været i begyndelsen af 40'erne, og hun sagde, at hun var kommet ind i kirken i 1991. Og det fik mig jo straks til at tænke, hvor spændende, her er Sovjetunionen lige faldet fra hinanden. Kan vide, om jeg kan få hende til at sige noget om der var sådan en forvirring, om hun følte en tomhed. Hvorfor søgte hun religion på det her tidspunkt? Men som I nok også kan fornemme på det, I har hørt af interviewet, så lykkedes det slet ikke. Jeg fandt ikke ud af, hvad hun havde heddet, og jeg fandt absolut intet ud af, hvilket liv hun havde ført før. Tværtimod, så da interviewet var slut, så gjorde hun så mig opmærksom på, at hun jo ligesom havde skrevet sit navn, så vi kunne huske, hvordan det udtales, i en bog. Så den bog skulle jeg købe, og jeg står med den her, og der står: With best wishes, please chant Hare Krishna and be happy. Ja, det var en lidt besynderlig oplevelse, fordi det er ikke det, man forventer, man oplever, når man tager til en af Baltikum, jeg tror faktisk, det er Baltikums største badeby, sådan lidt på højde med Jurmala i Riga. Men sjovt det var der, og til lytterne derude, så vil jeg sige, at de afholder det hvert år, så man har god mulighed for at se de her sådan, kunstneriske indslag fra Hare Krishna. Jeg står nu med Maria Svane ved mikrofonen, og hvis jeg nu siger next stop Sovjet, hvad siger du så? Jamen, så siger jeg, at det var en del af min ungdom, der var meget, meget spændende og en stor oplevelse, fordi vi var afsted en meget stor gruppe af politisk aktive skandinavisk ungdom, der tog til Rusland og forskellige andre steder i det tidligere Sovjet i 89, som var lige inden murens fald, fordi der skete en masse opbrud, og vi skulle over og udveksle erfaringer, og det kunne ikke være rigtigt, at vi ikke kunne komme over, og de ikke kunne komme over til os. Så vi fik simpelthen lov omkring 30.000 personer at tage derover og mødes med nogen af ungdommen i Rusland. Og det var et kæmpe, kæmpe kulturschok, fordi det var helt, helt anderledes, end hvad vi var vant til hjemmefra. Kan du beskrive, hvordan det var anderledes? Jamen, der var for det første ikke nogen som helst reklamer nogen steder. Altså, jeg synes, det var på en måde var det meget, meget, meget gråt også. Alle gik næsten i det samme tøj, kan man sige. Der var mange bjørneskinshuer, og der var mange tykke vinterfrakker. Det var om efteråret. Og så kunne man ikke købe noget som helst. Der var ikke nogen butikker. Der var ikke noget at købe. Vi kunne købe russisk vodka, og vi kunne købe russisk champagne til henholdsvis 2 og 5 kroner, og det købte vi meget af. Så kunne vi købe, LP-plader,
som var 3 gange så tykke som danske LP-plader, til ingen penge. Så vi købte ind og slæbte hjem, og så kunne vi købe de der bjørneskinshuer. Men der var ikke nogen restauranter, der var ikke noget. Der var et sted, man kunne købe pandekager, og hvis vi ville have de der pandekager, de smagte fantastisk, men vi skulle stå i kø i næsten 3 timer for at få de der pandekager. Og det gjorde vi så. Og alle steder var der lange køer. Hvis folk skulle købe brød uden for bageren, så var der bare køer alle steder. Talte de med nogle af de lokale? Talte de med russerne? Jamen det gjorde vi jo, fordi vi var over for at udveksle. Jeg var afsted sammen med en teatergruppe, der hedder Amager Totalteater, og vi var over for at besøge en russisk teatergruppe. Så vi var sammen med dem det meste af tiden, og de tog os hjem i deres hjem, og det var også fantastisk at være hjemme hos dem. De havde tæpper alle steder på deres vægge. Det var meget rødt. Det var virkelig fantastisk. Men alle var søde og virkelig imødekommende, men helt anderledes end os. Og de var virkelig meget nysgerrige over for os også. Altså vi gav dem vores cowboybukser. De var grædefærdige af taknemmelighed over at få vores cowboybukser. Fordi det var noget, de ikke kunne få derovre, og det var spændende, det var vestligt. Og, ja. Hvordan talte sammen? Fordi der var ikke selv mange, der kunne engelsk, eller hvordan? Nej, det var der ikke. Nogle af de unge, de kunne faktisk lidt, men det var virkelig svært. Altså, men der var nogen, der så kunne oversætte. Vi havde oversættere med, og så brugte vi babysprog, og så drak vi noget vodka, og så gik det alligevel. Altså, det var... Hvordan, nu var det jo sådan et slags program, et slags udviklingsprogram, kan jeg forstå. Var der også russere, der så tog den anden vej til Danmark? Ja, altså ikke lige så meget, men det var der. Der var nogen, der kom og besøgte os også. Ja. Og hvad var deres indtryk? Havde du et indtryk af det? Ja, altså de var meget overvældet. De elskede det hele. Altså det var jeg på en måde lidt ked af. Altså jeg synes, de nedvurderede det, de havde. Altså blandt andet var vi i GUM, det store indkøbscenter på Den Røde Plads. Og det var fantastisk, det var så smukt. Alt var udskåret i træ. Hver butik var unik, og det hele det stod på russisk, og der var ikke nogen reklamer, der var ikke noget blinkende lys, der var ingenting. Det var meget fint, meget kulturelt, det hele. Og det var ligesom om, at det var ikke noget spændende for dem. Det var mere spændende, det vi havde i Danmark, hvorimod at vi synes jo, det var fantastisk og meget, meget smukt, det de havde i Rusland. Så ja, de var mere interesserede i vores. Jesper, jeg er helt sikker på, at du står og brænder ind med et eller andet spørgsmål. Jamen, jeg ved, at du har været der siden. Ja. Kan du prøve at sammenligne før og efter? Jamen, det er rigtigt. Omkring 7 år senere var jeg der som del af min uddannelse. Der var vi på studietur, også i Rusland. Og det var fuldstændig anderledes. På de få år, kan man sige, der var det hele vendt på hovedet. Der var lysreklamer alle vegne. Der var en kæmpe Lego-butik i GUM. Jeg kom så ind i GUM igen, og der var store, lysende, blinkende reklamer af alle de vestlige mærker. Alle de vestlige mærker var væltet ind over grænsen og havde, kan man overtaget det her gamle, fine varehus. Jeg var grædefærdig, kan man sige, fordi at, det var på en måde virkelig, virkelig trist at se. Altså, de havde åbnet armene for alt vestligt, og så kunne det bare komme og skylle ind over deres gamle, fine kultur. Og det synes jeg var synd at se. Så var der mange babuskaer, så gamle bedstemødre, som gik og tikkede på gaden. Det så man heller ikke, da man var derovre første gang. Det var ligesom deres levebrød var taget fra dem. Nu var der jo ikke Sovjetunionen til at holde hånden under dem mere, så de fik ikke de penge, som de fik fra staten før. Så de måtte simpelthen gå og de der gamle damer og tikke på gaden. Så var der danske pølsevogne på hvert gadehjørne. det var virkelig underligt. Altså, det var åbenbart noget, de havde taget til sig. Der var ikke så mange køer mere. Det var der faktisk ikke. Du kunne købe alt. Til gengæld kostede det 100 gange mere, så folk havde ikke råd til at købe alle de der ting, som de nu pludselig kunne købe, men det var alle steder. Men pølserne havde de råd til, og dem spiste de gerne. Det var meget stor succes, de der pølsevogne. Det er nogle af de indtryk, jeg sådan lige umiddelbart kan komme i tanke om. De 2 besøg, du har haft i Rusland, hvad giver det dig indtryk af det, der foregår lige nu? Altså det her lidt mere selvhævdende Rusland, som fjerner sig, i hvert fald officielt fjerner sig fra Vesten. Tror du kan se det på en anden måde, fordi du har været derovre
både før og efter murens fald, eller Sovjetunionens sammenbrud? Ja, altså det, måske er det noget med, at så var det heller ikke mere spændende, det der med Vesten, end man troede i starten, og måske er man også lidt desillusioneret over alt det, der er sket, og man vil gerne tilbage til nogle af de rigtig fine ting, som man kan sige, man smed ud med badevandet, da det hele pludselig skulle være Vesten, og man glemte, at man havde faktisk rigtig mange gode ting selv, som man måske nu vil prøve at finde tilbage til. Jeg ved det ikke, men det kunne være noget af det. Vi siger rigtig mange tak for det her sådan, oplevelse fra en ungdomstid i Sovjetunionen. Ja, tak. De lange skovles nat er den blevet kaldt. Natten til den 9. februar 2016. I december 2015 havde 103 forretningskomplekser omkring Moskvas metrostationer fået et nedrivningsvarsel. De er sjældent særlig kønne, de her komplekser, men siden de blev bygget sidst i 90'erne og først i 00'erne, er de blevet til en del af bybilledet. Det er her, man kan købe sidste øjebliksgaver på vej fra metroen til en fødselsdag. Det er her, man kan blive klippet, købe sig en shawarma, et SIM-kort, nye nylonstrømper, batterier, cigaretter og slik. 78 af de 103 komplekser lagde sag an mod bystyret, og eftersom bystyret i begyndelsen af februar kun havde fået medhold i 3 tilfælde, troede ingen rigtigt på en nedrivning. Mange forretningsdrivende klistrede dog deres vitriner til med portrætter af Putin og andre patriotiske symboler for en sikkerheds skyld. Men lige meget hjalp det. Om morgenen den 9. februar vågnede moskovitterne op til en by, der næsten ikke var til at kende. Bystyret havde jævnet 97 forretningskomplekser, eller 50.000 kvadratmeter butiksareal med jorden. Торговых павильонов и ларьков возле станции столичного метро. Мэр Москвы Сергей Собянин, комментируя скандал с ночным сносом павильонов и ларьков около метро. Vi giver moskovitterne Moskva tilbage. Dens haver, pladser, gader. Åbne, smukke, afholdte, skrev borgmester Sobjanin på den russiske pendant til Facebook, Kontakte. Og han fortsatte. Nedrivningen er et soleklart eksempel på, at i Rusland er sandheden, den kulturelle arv og historien ikke til salg. Man kan ikke bruge klart ulovligt erhvervets skyder som dække. 2 dage senere blev nedrivningen blåstemplet af Kreml, da chef for præsidentadministrationen Sergej Ivanov sagde følgende. De her øjebæger har intet som helst at gøre med de såkaldte små virksomheder, eftersom de som regel er arnested for kriminalitet og antisanitære forhold. Erhvervsorganisationer og liberale medier har siden spurgt, hvad i alverden man så kan kalde små virksomheder, hvis ikke detailhandlen i de små komplekser. Og frem for alt, hvad skal man bruge som dække eller skjold mod staten, hvis ikke skøder? Bystyret har i princippet retten på sin side. Statsdumaen vedtog sidste år en tilføjelse til lov om samostroj, det vil sige byggerier, der er ulovligt opført, der gør det muligt uden retskendelse at rive dem ned under særlige omstændigheder. Komplekserne lever således i en juridisk gråzone, men ifølge en række iagttagere er lighed for loven, bybeskyttelse og hygiejne nok ikke det eneste Moskvas bystyre tænker på. Her er det journalist og menneskerettighedsforkæmper Sergej Parkhomenko den 12. februar. En ny epoke er begyndt. En epoke efter ødelæggelserne af disse kiosker. Nu er alt i Moskva indrettet anderledes. Nu er enhver forretningsdrivende i Moskva helt sikker, for han har set det med sine egne øjne. Hans forretning eksisterer kun i det omfang, at han for Guds skyld kan få forhandlet sig til rette med rådhuset. Og rådhuset, bystyret og alle deres affilierede firmaer, de bestemmer nu selv, hvilke papirer der betyder noget, og hvilke der ikke gør. Ifølge arkitekturjournalisten Grigori Revsin markerer de lange skovles nat, at et kapitel i Moskva og Ruslands historie er slut. Borgmester Sergej Sobjanin blev indsat af præsident Dmitrij Medvedev som erstatning for den notorisk korrupte Yuri Lushkov, der havde kørt Moskva som sin egen forretning og åbent kritiseret Medvedev. Teknokraten Sobjanin arvede tilsyneladende nogen af Medvedevs idealer om modernisering og begyndte at rydde op i Moskva. Han fjernede i 10.000vis af kiosker, inddrog byggetilladelser til malls med samlede butiksarealer på millioner af kvadratmeter, rev det notorisk mafiøse Cherkissovski-marked ned,
Men protesterne udeblev, for der var penge nok, og erstatningerne var store. Der var også penge nok til flotte parker, cykelstier, gågader og til, at metronettet blev udbygget. Selv da Putin vendte tilbage på præsidentposten, levede Moskva videre i en slags liberal lomme midt i Rusland. Ifølge Grigorij Revsin mindede det til en vis grad om de forhold, der herskede i byerne i det feudale Europa. Formlen var følgende. I stedet for at blive europæiske borgere, kunne moskovitterne blive europæiske byboere. Ifølge Grigorij Revsin markerer de lange skovles nat, at de tider er forbi. Nedrivningerne var en skræmmeaktion. Årsagen er banal, der kommer ikke længere penge ind udefra, og det er nu engang lettere at få forhandlet en aftale i stand under skovlen på en gummiged, skrev Revsin på sin Facebook-profil. Men skræmmekampagnen lykkedes lidt for godt. Man ville skræmme de handlende, skriver Revsin, men man skræmte hele byen. Man kan måske tale om europæiske byboere, der ikke kan vælge deres kejserfrit, som ikke har ytringsfrihed eller forsamlingsfrihed. Men der findes ikke europæiske byboere uden ejendomsret og fri handel. Det har man haft siden 1200-tallet, og det kan næppe afskaffes. Uden disse rettigheder findes der kun ideelle sovjetborgere. Slutter Grigorij Revsin. Nu har jeg fået et selskab heroppe ved mikrofonen af Anastasia Semjonova og Allan Have Larsen. Anastasia, du har boet i Danmark siden 2011. Ja, det er rigtigt. Og før der boede du 5 år i Moskva. Næsten 6 år i Moskva. 6 år i Moskva. Vil du savne de her komplekser? Jeg synes, jeg savner lidt det små forretninger, fordi det var ret nemt og bekvemt og fine varer. De arbejder næsten 24 timer og 7 dage om ugen. Og det var tæt på min lejlighed, og selvom varerne kvalitet, det var ikke så godt altid, men det var okay. Allan, vil du savne dem? Ja, nu er jeg ikke så tit i Moskva, men det er rigtigt nok, der har altid været en sådan speciel stemning omkring metrostationer i Moskva, også i St. Petersborg, fordi der var de her markedspladser med meget handel og lignende rundt omkring dem. Så der var sådan en meget spændende stemning, og rent praktisk, så hvis man havde glemt en æske chokolade eller en buket blomster til sin næste date, ja, så kunne man altid få det på metrostationen. Så altså, nu bliver det mere tidskrævende at handle ind i Moskva, fordi man ikke længere kan foretage disse her spontane indkøb lige omkring metroen. Eller hvis ikke man er kendt i Moskva og skal handle ind, så vidste man tidligere, at man altid kunne gå hen til metroen, fordi der kunne man altid købe noget. Det har jo så ændret sig nu. Faktisk så er der også blevet revet 400 komplekser ned i Petersborg. De er bare blevet revet ned om dagen og efterhånden, altså angiveligt efter lidt mere ordnede forhold. Du har boet i St. Petersborg, som er sådan berømt for sin flotte arkitektur. Er det sådan et tab for en by at miste de her bygninger? Ja, det er jo vanskeligt at sige. Men jeg har et eller andet sted læste jeg et interview, eller hørte et interview med en, der sagde, at for mange ældre mennesker i centrum af Moskva, der bliver det et problem, at det nu bliver langt sværere at købe ind. Og det er da rigtigt nok. Det er jo ikke alle de her indkøbspavilloner, som arkitektoniske mesterværker. Men omvendt var det så også næsten blevet en del af det etablerede bybillede. Hvad med den her lidt hardcore sammenligning, som Grigorij Revsin kommer med, at det her det er et kapitel i Ruslands historie, der er forbi? Hvad siger du til det? Ja, altså, nu skal man jo være forsigtig med sådan store sammenligninger, men selvfølgelig skal det da ses i kontekst med, hvad der ellers sker i Rusland, fordi man kan sige, små virksomheder har jo ikke gode vilkår i Rusland. Altså Rusland blev jo aldrig en transitionsdarling, men og der er slet ikke tegn af sol og måne på, at det ændrer sig. Og som det også fremgik af dit eget indslag, så er der nogle ting omkring den private ejendomsret, og hvor meget værdi man kan tillægge et skøde, som i hvert fald er vigtigt i den her sammenhæng. Jeg kan sagtens forestille mig, at der også er nogle hygiejne, sanitære spørgsmål, som virkelig er reelle. Det kan jeg sagtens forestille mig. Men det er også et problem, at man ikke rigtig kan have tillid til skøder, og at skøder kan
erhverves på mere end en måde. Så det er et eksempel på mange af de her problemer, som det moderne Rusland har, altså med hensyn til altså borgerrettigheder og sikring af privat ejendomsret. Og de to ting hænger jo også sammen. Anastasia, du sagde, at du selv vil savne de her butikker. Er der nogle af dine venner i Moskva, som blev lidt forskrækket over, at de her butikker de forsvandt? Ja, det er rigtigt, men det er også, som Arlen sagt, nogle af mine venner, de bor i centrum af Moskva. Så det er ret svært at finde butikker, de kan købe ind, og de har vandet sig til at købe i en speciel sted. Og de faktisk kender nogen af de der arbejder i den butikke, så ja, de savner dem også. Okay, tak skal I have. EU har afskaffet sanktionerne mod Hviderusland. De fleste i hvert fald. Der er nogen, der er blevet indført igen, men det er lidt forvirrende. Det har Anders overbevist mig om, at vi skal forbigå i larmende tavshed. Men ikke helt, fordi det næste indslag, det handler en lille bitte smule om Hviderusland, men mest af alt om en vidunderlig ung kvinde, der hedder Mathilde Solgaard Utzon. Så nu går vi hen ad gangen på mit kollegie. Her er vores køkken. Vi er en 50 studerende, der deler 2 køkkener. Det ene køkken, det har så været ude af drift i et par måneder. Så lige nu, der deler vi bare det her ene køkken. Og der er 2 komfurer, nogle håndvaske og en spand til affald. Nogle skabe, som ingen bruger. Det er ret rent, er her altid det? Nej, det er faktisk meget sjældent, at der er så rent. Da jeg skulle gøre det rent, der var der gult over det hele. Nu er det sådan, nu er det moderat hvidt. Det er det. Hvad er der dufter af? Der dufter af stegte kartofler. Det gør der altid. Det er sådan en aroma, man må tage med, når man bor i den her del af verden. Og hvor er det, vi er? Vi er på kollegiet, tilhørende kollegiet til Kunstakademiet i Minsk i Hviderusland. Akademia Iskust. Det er her, hvor jeg forhåbentlig engang kommer til at studere grafik, når jeg har lært at tale russisk flydende. Så nu går vi ind i et lille tekøkken. Et tekøkken med tilhørende toilet og bad, som jeg deler sammen med 3 andre piger. 2 af dem bor i et rum for sig. Den ene er fra Rusland, den anden er fra meget langt væk, i et land, jeg ikke kan huske navnet på lige nu. I det rum, som jeg selv bor i, der er også en pige fra Hviderusland. Den hedder Marina. Og vi bor her i vores grønne rum. Hvorfor de har valgt grøn til væggene, det ved jeg ikke, men sådan er der jo så meget. Inde ved siden af ved vores naboer, der er der rødt. Jeg er lidt misundelig, må jeg indrømme. Det er lidt hyggeligere med røde vægge, men ja, huslejen er ikke så høj, så jeg føler ikke rigtigt, at jeg kan tillade mig at stille krav til væggene. Hvor længe har du været her, du sagde, når du har lært russisk? Jeg har været her i en måneds tid efterhånden. Først var jeg her på ferie i et par uger og besøgte nogle småbyer rundt omkring og kiggede på sommerhuse og bedste forældre. Og spiste æbler fra træerne, men så flyttede jeg til Minsk alene og har tilbragt lidt tid med at tegne byen. Og så begyndte skolen. Jeg studerer russisk sprog sammen med en masse kinesere her på akademiet. Og det har jeg gjort jeg har studeret i, jeg ved ikke, det må være nogle uger efterhånden, jeg har studeret. Så
Ja. Og hvad så, når du er færdig med den? Altså når du så kan russisk, hvad er planen så? Når forhåbentlig kan jeg sådan moderat russisk efter om en 4 måneders tid, så skal jeg til at forberede mig på selve studiet. Det er interessant. Så skal jeg til at udarbejde en portfolie og forberede mig på optagelsesprøven på samme måde som de lokale studerende, dem der allerede kan sproget. Hvorfor Hviderusland? Det ligger jo sådan mildest talt i udkanten af centrale Europa. Det ligger lidt langt væk. Der er jo mange, der ikke engang ved, hvor det ligger. Hvorfor har du valgt at læse her? Det er lige præcis derfor, jeg skal læse her. Fordi man bliver nødt til at bygge nogle broer som, i løbet af sit liv. Og nu bygger jeg lige den her lille bro. Hvor mange taler engelsk ved hviderussisk, det her hviderussiske kunstakademi? Er Minsk en køn by at male? Og man kan få SU? Er man SU-berettiget, når man læser på et kunstakademi i Hviderusland? Få svaret på dette og meget mere i næste udgave af vores mini-føljeton om Mathilde Solgaard Utzon. Og nu står Anders og hopper. Han er ved at skænke champagne op, og foreløbig der har vi fået en specialitet, det er en lettisk champagne. Men Jesper, først der skal vi altså lige have en jingle. Sådan er det jo. Nå. Det skal vi lige huske. Ja. Så vi tager lige jinglen. Ja. Ja, nu er vi i gang med champagnesmagningen. Vi har 2 flasker, der skal konkurrere mod hinanden. Det ene det er Rigas champagne fra Letland, hvilket giver meget lidt mening, fordi de har ikke nogen vindruer i Letland, men dem er importeret. Men de har alligevel lavet en champagne, der er medium dry, står der. Og det bliver spændende. Og det er sådan, at de her 2 flasker skal konkurrere mod hinanden. Det vil sige Rigas mod den anden, og så får vi vores ærede publikum til at afgøre, hvad for en flaske, der er den bedste. Wow. Den anden flaske, det er Tairovo. Det udtales nok Tairovo, fordi det er ukrainsk det her. Og det er en Prosecco, det vil sige en ukrainsk Prosecco. Det er jo meget interessant, må man sige. Så nu jeg er ikke helt færdig med at skænke op, så nu kommer vi ned til publikum. Og det er så Proseccoen, vi er ved at skænke op her. Og vi skal lige have folk til at hjælpe her. Så hvis I lige tager flasken rundt her, and then you'll just pour yourself some. And remember, this is the Prosecco from Ukraine, and the other one was the one you already have on the table is the Latvian champagne, Rigas. So just please remember. Og grunden til, at jeg taler engelsk, the reason why I'm speaking English, er fordi, at vi har en del, som ikke forstår dansk. Så det er bare sådan lidt, det er det, man kalder public service, er det ikke det, Jesper? Det må det siges at være i bedste public service stil. Jeg tror nok lige, der går Allan. Vi skal have noget tempo på her. Ja, han er glad nede ved flasken og synes, det var virkelig godt det her. Ja. Som sådan, men vi har også et program, vi skal holde os inden for en time, eller så kan FN-båndet ikke lide os. Nej, men for øvrigt, altså nu vi er i gang med lidt mærkelige specialiteter. Hvis Anastasia, er du sød og løfte den nederste pakke chokolade? Ja, giv mig den. Det her, det er simpelthen moldovisk chokolade. Der står Chisinau de Sara. Jeg vil tro, det betyder aften Chisinau, som jeg glæder mig til at prøve. Og så har vi også fået noget russisk chokolade. Så det er jo sådan set meget logisk alt sammen, at vi drikker champagne fra lande, der ikke har vindruer, og så prøver vi chokolade fra lande, som heller ikke ligefrem er kendte for deres kakaoproduktion. Har alle fået nu? And basically what Jesper was saying was that we got some chocolate from Chisinau in Moldova, and I think we got some other small gift from Moscow, right? Yep. Yeah. And now the champagne is in Jesper's hands, and I already poured him something. See? Great. So you are ready. Can I borrow the bottle? Yes. Så får jeg lige den tilbage her, og jeg tror, jeg skifter lidt til engelsk igen. And then I'll ask you to take the Rigas. And now you have to, taste it, so just cheers. Skål. Skål. Så står vi. Ja.
Yeah, please remember how it tastes, you know. I'll just give you a few more seconds. And then we'll take the Prosecco from Ukraine. Yeah, cheers. Nastrovia, Budman, whatever you say around the table. Skål. Jeg ikke sikker det. Gaumachos. Yeah. So, I'll also give you a few seconds. Jeg giver lige nogle få sekunder til lige at tænke over det. Og så er det så meningen, at jeg skal have folk til at huge og heje, når jeg siger den, om det skal være den ene flaske eller være den anden flaske. So what you have to do is, I will take one of the bottles, and if you like that one more than the other, you have to and then I'll take the other bottle, and if you like that one more, then you have to like go berserk when you see that bottle. So first we take the Rigas medium dry. How many people likes this? Yeah, it's around half. Det er omkring halvdelen, der synes, det var godt. Så tager vi den ukrainske Prosecco. Jesper, er det en klar vinder? Ja, sådan rent volumenmæssigt, så er det. Men jeg ved ikke, om de bare forstod det sådan på den måde, du forklarede det på, at de skulle råbe højst på den der. Men den sidste Prosecco, den er virkelig Prosecco, den er tør, og det er sådan lidt mere en klassisk champagne, mens den første, den lettiske, er sådan lidt mere til den søde tand. Så det kan være, at den faktisk har fortjent en første plads i vores lille prøvesmagning her. Ja, jeg vil nok sige, at Proseccoen den vandt nok en lille anelse. Men lurer mig, om det ikke er fordi, at folk måske har en tilbøjelighed til at synes, at tørre champagne måske er det bedste. Der er protester. Der er lidt protester. Det er med blandede ting, men vi kan også bare vente om at sige til lytterne derude, tag til Riga, tag til Ukraine, køb en af hver flaske, og så find ud af det selv. Nu er vi faktisk ved at komme til vejens ende i denne her sådan, martsudgave og jubilæumsudgave af Indtil Nyt fra Vestfronten. Men før vi går helt til ende, så står Jesper virkelig klar ved den ene mikrofon, fordi vi har en ny lytter til stede, som aldrig har hørt programmet før. Ja, det var simpelthen en premiere. Normalt, når vi holder det her, eller normalt, det er jo kun tredje gang, vi gør det, men vi har altid kendt, enten har Anders kendt alle gæster, eller jeg har kendt nogen. Men du er det første, der er ingen, der kender dig, fordi du er kommet med sådan af andre veje. Hvad siger du til det? Er det noget, du vil overveje at lytte til igen? Altså, no pressure. Du står foran 3 store mikrofoner og foran et levende publikum. Mm. Jo, helt klart. Altså, først skal jeg lige nævne, at titlen på jeres program, det er selvfølgelig den, der kommer jeg først i tanker om en historisk begivenhed. Derudover kommer jeg i tanker om en film, jeg har set, som jeg synes var lidt dårlig her. Jeg tror, den var fra 90'erne. Og så kommer jeg i tanke om, at jeg vist nok har hørt noget af jeres program før. Fordi jeg faktisk husker, der var noget radioprogram med den titel. Og jeg kan bare ikke huske, hvilken frekvens det var. Om det har været på nettet, hvor der jeg har hørt det. Men jeg kan bare huske, at jeg har hørt noget radio med den titel før. Så vil jeg sige, at jeg synes, emnet i aften har været rigtig interessant, fordi det er også noget, der interesserer mig selv rigtig meget. Ja, så altså også selv, altså både indslaget omkring 1989 i Sovjet og sådan nogle ting, og noget jeg selv har sådan studeret rigtig meget. Så kunne jeg godt tænke mig sådan at få svar på, den der flaske fra Ukraine, er den fra Øst- eller Vest-Ukraine? Det er også en lidt nørdet spørgsmål. Og så kunne jeg også godt, så tænker jeg også, den der afstemning omkring, om det ene eller den anden var den bedste, det var sådan ikke særlig demokratisk, fordi som jeg kender det fra Danmark, så rækker man fingeren op, og så tæller man, hvor mange der synes den ene eller den anden. Mens den måde, I valgte at gøre det på, det er den der, hvem er stærkest, hvem kan råbe højst. Men det synes jeg bare har været sjovt, ikke? Så, men, ja. Skal jeg lige tage 2 public service question eller svar? Ja, det må du hellere. Ja, det ene svar, det gælder på, hvor flasken er fra, og det står med meget, meget småt, men jeg kan sige, at den er fra Odessa-regionen, det vil sige, det er det sydlige Ukraine, lidt mod vest. Det er det, som nogle russere gerne så inkorporeret. Ja. Ja.
Politisk set er det nok Øst-Ukraine, sagde eller jo lige her. Og det er ikke meget galt, fordi 99% af befolkningen i Odessa taler russisk frem for ukrainsk. Ja. Det andet spørgsmål, som kom, det er, hvorfor har vi ikke brugt en god demokratisk håndsoprækning? Det er sådan set meget enkelt. I radioer, der virker håndsoprækninger bare ikke særlig godt. Nej, okay. Ja. Det er jævnt kedeligt. Ja. Godt. Men tusind tak. Ja, det var slet. For den her tilbagemelding. Det mangler vi nemlig lidt, så her en opfordring til alle derude, hvad enten I lytter til os på YouTube, på iTunes eller på FM, fordi vi har ikke rigtig dobbelttjekket, men efter sigende skulle vi være at finde i æteren over København 3 gange om ugen stadigvæk. På 90,4 MHz. Skriv det ned, og kontakt os endelig, hvis I har forslag, eller idéer, eller ris, eller ros. Og en af dem skulle være lørdag aften kl. 21. Jeg synes, Peter, vil du ikke tage den her med ned til publikum, og du kan også lige også tage den anden med ned, så kan I bare give den gas dernede. Og det var champagnen, som Peter lige fik med der. Ja. Men som sagt, vi er ved at være til vejs ende i det her 3-års jubilæumsnummer, og vi har en del mennesker, som vi gerne skulle takke. Vi skal selvfølgelig starte med at takke alle vores lyttere, vores nye lyttere, vores gamle lyttere. Vi skal selvfølgelig også takke Alexej Marosov, som har lavet vores jingle. Så skal vi takke dem, vi har interviewet i dag, og det er selvfølgelig Vitale, det er Maria, og det er Allan, og det er Anastasia, og så var det her til slut også Peter. Har jeg glemt at takke nogen, Jesper? Ja, fordi der er catering på i dag. Vi har simpelthen fået kørt Indian curry ind fra Sverige, og det er Helga Persson, min gode ven, som står for catering i aften. Stor tak til dig, selvom jeg ikke har smagt det endnu. Ja, det er simpelthen nærmest blevet smuglet igennem grænsen, igennem den anden del af det. Men jeg tror nok gerne, at man tage Indian curry over broen. Jeg har ikke set det. Er rigtigt, det er mere det smykker, man ikke må have med. Nej, det bliver ikke tjekket for. Whatever. Men men sidst men ikke mindst, så siger jeg rigtig mange tak til vores live publikum. Tak for, at I ville komme. Og vi hører selvfølgelig ved til næste nummer. I want to say this in English as well. Thank you for coming, for a live audience. It was a pleasure to see you all here. Even the last guest who just came here, thank you for coming. And now I would like to say thank you. Woo!